igen. Ja, kom nu. Hvor kan du den her? Nå, okay. Kan du så der? Ja, der. Og så en finger. Åh, shit. Nå, hvad? Kan du så den her? Nej, det kan jeg ikke. Jeg holder mig til den her. Så går det nok. Ej, så siger vi stop! Ikke på den måde. Ja. Kan du den her? Hvad for det? Ja. Det er mig, der skal lave det. Nej, bare lad den. Lad den rulle! Nej! Bare lad den rulle nu. Vi skal lige sige den igen. Jeg skal have kylling, ja! Nå, skal du have strøm? Okay. Ej, jeg skulle måske have sagt Mathias i stedet for. Okay. Mathias Strøm. Vi ramte ikke. Bare tag den igen videre. Ja, vi tager den bare igen. Vi rammer ikke. Rolig nu, lille kamera. Nok for lov til at filme. Men nu? Du skal nok få lov til at filme. Okay, kom. Jeg skal også lige rulle. Kom nu, er færdig. Okay. Kender. Jamen, lad os have lige tur. Okay, så. Tænk på Hjalte. Det hjælper ikke. Okay, vi skal lige gøre den færdig. Ked af det, kamera. Boom! Cut!